Goddag, goddag. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg tænker lidt, vi har prøvet så mange gange efterhånden at starte op ind i kreativ, som er den vej. Så jeg tænkte, jeg vil prøve en ny indgangsvinkel, for en skyld. Så det gør vi. Jeg har ikke rigtig haft noget på hjertet som sådan. Jeg har ikke rigtig haft noget at lave. Jeg har ikke rigtig haft nogen videoer eller noget som helst. Så jeg har sådan lidt et problem. Jeg ved ikke rigtig, hvad delen jeg skal give jer i dag. Men jeg kan fortælle jer så meget, at jeg har fået noget at spise. Nej, start helt forbundet af, ja, så gør vi det. Hvad gjorde jeg? Jeg stod op i morges, gik i bad, og efter jeg havde barberet mig, tog tøj på, og fik noget morgenmad, tog på arbejde, tog på apoteket for at hente noget medicin. Så tog jeg hjem, og så gik jeg ud til havetraktoren, fordi jeg købte en lader i går. Og I har jo set havetraktoren en gang før, og den har jeg, eller ret sagt, det er måske ikke særlig mange af jer, der har, fordi den har jeg ikke fået særlig mange visninger. Jeg havde havetraktorproblemer sidste år, nemlig. Så jeg tænker, det var der nok ingen grund til at vise jer igen. For det var ikke lige, det var ikke lige der, hvor man tænker, nøj, den fik mange visninger. Nå, jeg købte sådan en lader, fordi jeg troede, at nogen gav en batteri. Det viste sig bare, at det var det ikke. Så det var dyre lærepenge. Men den kører, så jeg har fået slået græsset. Så har jeg fået noget at spise her til aften også. Nu er problemet jo så bare det, at jeg ved ikke, hvad jeg skal give jer. Jeg er gang i et projekt derovre i, men jeg er ikke kommet langt nok til, at jeg kan smide det op eller bruge det til noget. Det er jeg gang med over i værkstedet. Og jeg har, ja, det ved jeg ikke. Hvad har jeg? Jo, jeg har set serien Outlander, og jeg er kommet til sæson 4. Kan fortælle, den er faktisk ret god. Den er ret bindende, ret bidende. Så det er også en god en. Så det var lidt heldigt, at jeg reklamerede for den, eller henviste til den, og så faldt den oven i købet i smagen. Jeg har kigget lidt på den der The Rain. Den er dansk, og den interesserer mig ikke. Den fænger ikke. Så nu er jeg spændt på at se, om brugen gør, når jeg kommer dertil. Men hvad har jeg ellers lavet? Jo, altså, jeg vil også gerne have lavet en ordentlig kanalintro. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Men den har jeg heller ikke fået lavet. Så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg stiller op med den engelske kanal. Jeg kan ikke lige helt finde ud af det, fordi jeg har ikke uploadet noget i 3 uger nu. Så det er jeg sådan lidt over, lidt irriteret over. Men det er jo ikke noget ved. Lidt informativ video i en anden vinkel, end hvad vi er vant til. Fordi at jeg har tænkt, nu har I set den så mange gange, hvor jeg starter op inde på kontoret. Så tænker jeg, den springer vi lige over. Så tager vi den her. Og der er vel rigtig lækkert vejr i dag. Det her karantæneværk her, jeg ved ikke, om det er derfor, at det bringer mig sådan ned. Men jeg har svært ved at finde på noget. Svært ved at finde på hits og hitte på, som hed. Og hvad jeg skal give jer. Og jeg har svært ved at komme i gang. Jeg tror, det går ind under det her, man kalder burnout. YouTube burnout, eller burnout on YouTube. Eller en udbrændt YouTuber. Jeg formoder ikke, at det er det, der foregår, eller det, der er sket. Men der er et eller andet, der lugter i hvert fald. Og det er lidt irriteret over. For jeg kan ikke finde drive, jeg kan ikke finde det her forbistrede, der skal bruges til at lave det her YouTube-værk. Og det irriterer mig, fordi jeg kan godt lide det. Når kameraet endelig er tændt, så er det rigtig fedt. Sidde og redigere, når jeg først kommer i gang, det er rigtig fedt. Problemet er bare det, hvad skal jeg give jer? Hvad skal jeg finde på? Hvad skal jeg lave til jer? Og nu er jeg begyndt at sige ja. Hvorfor er det? Det er fordi, jeg er helt oppe på 56 abonnenter. Og jeg vil gerne have lov at sige tusind tak alle sammen. Tusind tak til alle 56 styks. Det synes jeg er lidt fedt. Tak fordi I gider kigge ind, og tak fordi I følger med. Tak for visninger, og tak for alt det pjat, der er. Og det er nok årsagen til, at jeg ikke ved, hvad jeg skal give jer, fordi havde det været for mig selv, så har jeg bare fundet på et eller andet. Hvad som helst. Men nu kan jeg se, at der er nogen, der faktisk begynder at sidde og følge med, og så måske forventer de et eller andet spændende omkring linser, omkring kamera, omkring et eller andet. Jeg er bare ikke i stand til at give det hele tiden, fordi så meget information har jeg heller ikke. Men jeg har da en idé om, hvad jeg gerne vil lave på et eller andet tidspunkt, når vi kommer lidt. Det bliver måske den næste video. Det ved jeg ikke. Men det er det projekt, jeg kører over i værkstedet lige nu. Jeg håber, det når at blive færdigt til. Men det er noget med noget tør. Det har lige en tørringsperiode. Der er noget med noget lim og noget klister og noget. Men det er lidt svært at finde på ting en gang imellem. Så hvis du sidder derude bag ved skærmen, og eventuelt har en idé om, at det her det kunne være en rigtig, rigtig fed idé til Brian, eller det kunne være en mulighed, jamen, så skriv ned i kommentarfeltet. Hvad du har på hjertet, hvad du synes, at Brian han eventuelt skulle kigge på, kigge ind i, kigge nærmere på. Et eller andet. Ja. Et eller andet, hvor du tænker, det kunne da måske godt være noget, der passer til min kanal. Noget, som jeg ikke selv har tænkt over, noget, jeg ikke selv har kigget på. Samtidig så siger man jo, flere øjne på samme vinkel, det giver løsninger, som man ikke selv har set. Og det er det, jeg håber lidt på her ved at bringe tingene i en anden vinkel. Så jeg vil egentlig slutte og smutte. Tusind tak til jer alle sammen. Tak fordi I ser med. Det var den danske brumbasse. Mit navn er Brian. Eller er stadigvæk. Så morgen. Hold den flyvende.
Det bliver lidt svært i den vinkel her. Men vi gør det et forsøg der. Selvfølgelig gør vi det. Skal vi se, sådan der.